Lasse, du skal huske om 3 dage, skal du skrive tillykke til mig. Jeg må huske dem. Du skal grine sjov med. Ej, det virker ikke så godt. Hvem er det? Vores tog holder derovre nu. Vi når det ikke. Godt med lort, skal vende om. Der er mit tog! Der er mit tog! Der er mit tog! Jeg når det altså ikke. Jeg er simpelthen ikke. Ja, det var noget lortet. Marie, så var det der ballon. Jeg ved, hvad jeg skal synge. Oh, happy day. Happy day. Oh, happy day. Fuck, man vil bare kunne dig i hovedet, det her. Hvor meget du kan slå i sluk, det lort, snart. Nej, jeg er så meget. Jeg glæder mig til den dag, de sætter sig fast for en af jeres stemmebånd, så I snakker sådan resten af jeres liv. Det er sgu da ikke, men det er sgu da nice. Nej, mig og Steffen, vi har de kedeligste stemmer. Det er godt, det er godt. Det irriterer mig det her. Jeg har så meget lige nu. Lasse, Han bider i bare, håber jeg ser det på YouTube. Lasse, pas på dine tænder. Hvorfor er I så givet? Det er dog hullet. Fordi vi godt vil høre dig snakke. Hvad sidder der hullet vandet på? Altså, okay, du skal sige. Okay. Åh, Danny skriger med hele. Åh, Danny Kød, han har bare det sjoveste grin. Jeg elsker også, at have noget. Det er faren færdig. Det er den der. Nej, Lasse. Du skal bare sige sidst. Lasse, tænk, du skal gå efter. Eller Marie på sige sidst mit term. Hvad? Sidst mit. Nej. Det ved jeg ikke. Nej. Du har bare den frelsiske stemme. Eller giv mig noget. Så kom ned i midt. Ja, jeg så Til min begravelse skal jeg alle synge. Oh, happy day. Det er sjovt. Det er grin, Marie. Prøv at lade mig grine, Marie. Nej, det skal Så kom dog i gang med noget, så tager det. Nu kører vores tog lidt. Fuck, det lyder klart. Jeg finder det. Hvor på, slå mig ihjel, eller hvad? Jeg vil se ud af det, hvad? Du presser bare, presser. Du skal ikke tage mere af det lort. Du er ikke Det er jo med, ikke? Åh, helvede på det. Det smager af helvede, så du kunne fandme godt have advaret mig. Første gang jeg tog lort, var ved at brække mig. Så sad vi ude på vandet. Nej. Jeg har en hund med 4 poter. En på hver sit ben. Ja.